Hej alle sammen. Hej igen. Jeg har et spørgsmål til dig. Jeg er klar. Ja. Jeg vil vide, hvad forskellen på nogle voksbehandlinger er. Ja. Jeg ved, der er noget, der hedder bikini, tanga, brasiliansk og Hollywood-voksning. Ja, det er rigtigt. Jeg kunne læse mig til. Det er rigtigt. En bikini-linje, det er de hår, du kan se uden for trussekanten. Så det er, når du har trusser på og gerne vil have de hår væk fra trussekanten, så er det de par centimeter lige ved trussekanten. Det hedder en bikini. Så har vi tanga, det er hvis du bare gerne vil have de her hår væk heroppe i trekanten. Så er det egentlig bare den øverste trekanten, der bliver fjernet. Så er der brasiliansk. En brasiliansk. Og en brasiliansk. Her går vi takket videre. Vi tager selvfølgelig både det, der er i bikinilinjen. Lige præcis. Og vi tager det, der er inden for bikinilinjen, trekanten. Altså, og vi tager... Du kan godt selv gøre det jo, ikke? Jo, det kan du godt. Ja. Du kan sagtens selv gøre det. Men vi tager altså også de hår, nu der er nede omkring skamlæberne. Så det er alt hår, uønsket hår væk. Men den brasilianske, det er her, hvor folk rigtig gerne vil have en frisyr. Så man lader oftest en streg eller en trekant blive. Super. Mm. Og hvad så med en Hollywood? En Hollywood, det er uden frisyren. Det er alt væk. Altså, ikke noget hår tilbage. Vi snakker om bagved, ved numsen. Ja. Og det er skamlæberne, det er bikinilinjen, det er venusbjerget, det er alt er væk. Alt er væk. Ja. Og det kan du jo godt gøre selv hjemme. Det kan man sagtens. Det kræver lidt øvelse. Uanset hvad, når man køber perlevoks, det kræver øvelse. Man skal være tålmodig og øve sig, indtil man lige har fanget, hvordan man skal smøre den på. Men det har vi vist videoer om, også omkring, nu fik I bare lige, hvad forskellen var på brasiliansk og Hollywood og tanga og bikini. Ja, så super. Se teknikken i en anden video. Hej!